Det giver også et andet stykke her. Nu er det, har jeg lige tørt det. Giver det også med det her gloss medium her. Det er jo mix media, det her, jeg laver her med de her sider her. Her kan man se det. Jo, jeg har kun set den ene side. Den der har jeg lavet. Vi kan se her. Det er det her fra Vinson Newton, jeg bruger. Jeg skal ikke gøre mere ved det, før det er tørt. Det er vigtigt med de der tørreprocesser her. Så. Det jeg så vil, når jeg har tørt det her, det er stemplet. Brug lidt inkstempel på det. Og det er jo coverne til de her, eller det er jo de der signaturer, at jeg bruger, når jeg laver de der, og de andre, jeg har herinde i bogen, de skal også, der skal også gøres lidt mere ved dem. Så derfor syrer jeg ikke dem her i bogen endnu, før jeg har ligesom, fordi det er nemmere at arbejde med sigerne, når jeg kan tage dem ud. Så. Ja. Jeg prøver lige at komme sådan lidt af det her Lindis magisk shaker på det her sådan noget pulver, mica pulver tror jeg det her. Så det sprøjter, eller lægger jeg lige på her, og så sprøjter jeg for at få det ligesom til at løbe ned mellem ordene her. Det var det, jeg havde tænkt mig. Så jeg lægger. Okay. Lægger den lige på bakken her, så det ikke skal løbe ud over det hele. For at se, at den har nemlig meget pigment i farverne her. Også derfor, jeg har givet den det der, hvad her er det, det der gloss, det her medium, fordi jeg skulle bruge lidt vand på den her, så for det er jo papir jo. Vi har den til at leve lidt op af også der, den dråbe der. Så tør jeg den lige med hvad her det, varmepistolen. Jeg vender lige tilbage, når jeg har tørt. Så er det tørt, og det blev ligesom jeg ville have det, lige lidt grønt. Sådan lige oven på noget af alt det her orange her. Se det tættere på her. Og så vil jeg gøre det samme på forsiden her med tallene. Så det gør jeg lige, så vender jeg tilbage, når jeg har gjort det. Så fik jeg lige på den side her. Nu er det sådan, hvis det er, at det kommer ud, hvor man ikke vil have det, der kan man, nå, der kan man godt tørre den af, inden det bliver tørt. Så kan lige se, at det er lidt indvendigt her. Men
det jeg tænkte ind i det her, det er, at jeg vil have lidt gult der. Jeg tror også, jeg har en gul. Den der er orange. Den er lyserød. Nej, det har jeg nok ikke så. Jeg har den der. Det kunne være, at den kunne bruges. Få lidt gul lige ind her. Se hvordan den gør. Det er ikke så, det er ikke så hvad her det er. Så skarpt som. Som det andet pulver. Oh. Det er det ikke. Så skal man måske lægge lidt. Det er det ikke. Jeg tager det lige af igen. Den duer ikke, synes jeg. Og så der er der en lyserød. Okay, den lyserød og så en orange. Og sådan en tiel og en grøn. Måske skulle jeg prøve den her, som er mere sådan en pasta. Jeg prøver den der, så jeg får lidt gul herinde. Man skal nok lige tørre det her først. Det skal lige tørre først. Så har jeg det her pasta her, som også er gult. Så jeg vender lige tilbage. Så jeg prøver med den gule her. Det skal ikke være sådan, bare være sådan lidt. Jeg tør lige lidt på det igen, for at jeg lige trækker lidt ned. Det må være sådan, og så har jeg lige den her. De her gamle her, vi havde i skolen.
det var, så skal vi lige tage den her, det skal lige tørre rigtigt det her. Bagsiden her, der giver den lige lidt af det her, af det her oliekridt også, sådan at den lige får, altså det er det her, og der er sådan lidt voks i også, tror jeg, for det smelter lidt, når det bliver varmt. Men det er lige mere for at trække de her mønster frem, der ligger i her. Varmer jeg det her, så er det, det smelter lidt. Så ser det sådan her ud nu. Så skal man lave sådan rundt her i hjørnerne. Der. Lidt mere. Det er sådan. Så sådan kan man arbejde videre med sin geletryk. Det er jo at få altså få sådan som det her, ikke? Hvor man ligesom laver lidt dybde i det, og jeg tænker på, at jeg vil gøre mere her. Jo, det var stempel. Jeg vil lige stemple lidt. Og lige den her sorte stempel her. Og den der. Jeg har lige fundet lidt af mine foretrukne stempler frem. Og jeg har den her, som er sådan ligesom en bikube. Og jeg har lige stemplet lidt her. Og det er mere for at få bare lidt mønster frem her, at jeg stempler med den. Så det lige hænger lidt sammen. Og så har jeg det her, det er sådan en script stamp, eller stempel, som ligesom der har lidt skrift på. Jeg kan se lidt af det. Så kun lige antyde lidt skrift, sådan, når du ser, der antyder den lidt. Og her. Sådan. Der behøver ikke komme mere på, det er fint som det er der nu. Det jeg tænkte, det her inde i midten, der skal lidt guld ind. Jeg har sådan noget Inca guld her. Her, der skal lige sådan lidt af det her på. Jeg skal tørre mine fingre af, de er sorte.
får lige lidt her. Lige der, hvor det gule var. Lige lidt gul. Og lige lidt oven på bogstaverne her. Og jeg kunne tænke mig, at den der blev mere sort. Jeg har sådan et stykke kul her. Den der, det kul her, det er vist bedre til at trække op, ja. Så ikke tryk for hårdt med det her. Det her kul på, så skal den lige have lidt fixativ, fordi det er altså tager det lige her. Jeg skal lige have det her luksvag fixativ. Det er en enkelt sprits med. Jeg tror, jeg skal hælde den op i. Jeg vil gerne lægge den op i en kasse her, så jeg ikke sprøjter ud over det helt. Sådan er det gerne, når man bruger kul og hvad her er det, softpastel. Så skal man lige have lidt af det der for at holde på. Og jeg tørrer den lige. Så blev den tør. Og så er det sådan, den ser ud i den her til at holde siderne med. Man kalder et signatur. Det ligger herinde. Det kunne sådan set godt bare være en bog, sådan her. Men så skal jeg lige arbejde med den her. Det er forsiden til den anden signatur. Så det skal lige have en... Jeg skal lige finde ud af, hvad det skal med det. Men det her, det er færdigt nu i hvert fald. Det er det. Ja, og så ellers også de andre, jeg har herinde af det her, det arbejder jeg også på, sådan på samme måde. Så det vender jeg tilbage med. Nu har jeg i hvert fald vist, hvordan jeg gør det her, og det er den måde, jeg arbejder med de her, gelétryk på. Og så kommer der sikkert, der kommer også nogle billeder ind, eller sådan nogle,
digitale billeder ind, som sådan efterårsrelateret. Altså jeg har taget en del ud fra naturen, der kommer sådan lidt af det inde i os, og så lidt billeder af sådan vintage damer. Så ja, jeg vender tilbage, når jeg er klar med den der.